Har lyst til at støtte vores YouTube-kanal og samtidig få spil, som er billigere end næsten alle steder? Jamen så brug dog linket, I kan finde nede i beskrivelsen fra g2a.com. Tak på forhånd. Jeg har ikke lommelygte. Hvorfor har jeg ikke det? Er det på F? Han står lige der. Han står. Der står en lige i døren. Fuck. Fy med det. Okay, jeg lige gået glip af en masse, folkens. Det er simpelthen fordi, jeg har glemt at putte mikrofonen til, at jeg skulle optage. Så. Det er ret intenst lige nu. Så det vi er stadig i gang med at spille noget Free Nights at Freddy's Pizza Bar i Garry's Mod. Pizza Bar, og come det on. Er sådan et hyggeligt lille bag med nogle Teletubbies-agtige figurer, som er glade for at se børnene. Thank you, thank you. Okay, i den måde, I havde regnet med. Hvorfor kan jeg ikke komme med på kitchens? Hvorfor er der nogen af dem, der hele tiden er sådan lukket? Okay, jeg tror lidt tid til vi slukker lyset igen. Yes, er der, gør det. Er der en blæser? Ja, den der. Klik. Ind i rummet. Okay, så er det væk. Og så bliver døren låst. Tak for det, folk. Okay, jeg står herude. Det klammeste, det er, når de spiller deres lorte musik. Eller hvad det hedder. Der er ingen, de er der ikke, så lad os bare åbne dørene. Ja. Jeg kan se Freddy. Drenge. I skal ikke gå ind i det der closet, eller hvad det var, hvor vi stod. Pillerummet. Åh, han er klam. Wow. Din reaktion. Hvad? Han er der stadig? Foxy er der også stadig. Nej. Jeg går lige ned til... der forsvandt. Nej, nu kommer jumpscaren. Jeg prøvede at væk fra døren, jeg var sådan, nu kommer jumpscaren. Fuck, ham der er Bjarne eller Bærkopper. Bjarne? Hjælp mig, folkens. Hjælp mig. Og tak. Så skal jeg lige se, om døren er åben derovre. Ja. Den dør skal ikke lukke. Nej, ikke igen. Der er ingen der bliver rigtig, rigtig klar. Nej, jeg kan ikke komme ind. Hvad skete der? Samme screamer. Åbn døren for mig. Jeg var i det der. Jeg kan fortælle jer, at Foxy er operational i det her spil. Okay, jeg skal ikke gå for mere. Okay, ny challenge. Vi må ikke have kameraerne tændt i det her område, hvor vi står. Okay. Intet lys, det har... Så den der af, den der laser beam. Oh, sorry, men jeg har crowbar, fordi så kan jeg skifte lidt. Ja, okay, crowbar er svindt. Hvad sker der? Det er så virkelig. Som retten spillet. Pirate Code. Closet. Okay, nå, no, sorry, ikke, han er stadig ikke. Han er closet nu. Okay, nej, lad mig komme ind igen. Jeg skal ikke have noget at stå lavet. Nu har jeg haft nok. Der er alle ude. Alle ude lige nu. Der er ingen op på scenen. Okay. Red alarm. Og lige med den ikke, så går strømmen. Og så skylder det ud. Ziv. Og så er der jumpscares, drenge. Nej. Og ingen der. Og der er heller ikke nogen. Han spawnede lige der, han spawnede. Så lukte ham. Okay, det gjorde han. Luk der. Tak. Han spawnede lige der, kom. Og jeg slukker lige lyset med det, så det er lige lidt. Han er der stadig. Jeg kan lige se ham. Bare lige smut nogle kamer. Og kig på billedet, drenge. Det er næsten for tæt på. Ready. Jeg kan ikke engang se. Hey girl. Okay, lad os prøve at skifte og se om han skifter på. Nej. Han sover der stadig. Løb. Alle sammen løb. Gotta go fast. Og tilbage igen. Er den samme dør? Er du sikker? Jeg tager den anden vej. Der er heller ikke nogen der. Nej. Er han der stadig? Han står der stadig deroppe. Jeg synes ikke, vi er særlig gode til at holde det der med, men... Okay, han er der ikke mere her. Yes, det gas. Wow, du fik lige et heart attack der. Problem.
Okay, okay. Jeg går lige rundt og tjekker her hurtigt. Employees only. Åh, jeg fik det sygeste nøjeren, da jeg gik herind. Der er nogle gange nogen derinde, men de er der ikke mere. Okay. Tjekker lige mine surroundings igen. Jeg skal ind på toilettet. Så er det i hvert fald et sted at lave, hvis nu det går galt. Dreng, der er helt mørkt inde på toilettet. Okay, kom ind, kom ind. Hvor er I, dreng? Inde på toilettet. Åh, der er vist et eller andet her. Dreng, hvor er toilettet? En kvindetoilettet. Han så det. Jeg er fanget i en toilettet. Nej, jeg tror det er... Nej, så åbner døren altså. Det gør det altså. Hvem er det? Er det ham der Foxy? Nej, det er Fritzen. Hvem er det? Han er Freddy, dreng. Han er Rubio. Hvorfor får jeg bare error signs nu? Nej. Hvorfor kan jeg bare se et error sign? Hvem er det? Drenge. Kyllingen er lige ved. Jeg kunne se et error sign der derfor. Det var mig, sikkert. Bag dig, Nico. Okay, han er væk, han er. Okay, jeg går først. vi troede, jeg var dum nok til at gøre det. Og han er der stadig. Vi står bare og kigger på ham. Og dreng, vi laver noget freerun nu, altså hvor vi går lidt rundt, ikke? Ja, den her dør kan jeg bare ikke lige banke, eller... Simpelthen så er det bare tilbage nu. Nu, de er derovre. Tilbage til toilettet. Der står fuglen. Så tag glad og smine. Kommer den herovre? Hamlet, ja, folkens. Jeg hedder fugl. Ja, fugl. Ja, bravo, hvor er du henne? Du render bare rundt alene. Jeg står ude på bordet og kan se fuglen. Nej. Jeg kan ikke komme tilbage. Dreng, nu får vi et chok. Det er mørkt. Det skynder mig. Der er noget, der basker. Det var Foxy! Nej, jeg har ikke lyst til at leve mere. Så bare bliv ved med at dø. Morgan Freeman er død. Rest in peace. Rip in peace. Drenge, jeg så ikke så meget, men jeg så den der hoppe op på min skærm. Hvordan var Foxy? Foxy? Men man hører sådan... Man hører bare sådan... Og så lige pludselig er den der bare. Man kan høre den løbe. Yes, så er en kylling. Let's eat. Jeg tror ikke, vi skal være herinde så længe. Så skal den der. Scheisse. Skal vi tænde noget lys, eller hvad? Jeg tænder... Nej, jeg har slukket igen. Ej, hvor er nice, hyggelig min ven lige nu. Ja. Ellers hvor hyggelig jeg har lavet din ven. Du skal ikke fange mig her. Jeg kan også se. Bjørn, han står stadig, hvor han plejer at gøre. Nej, det er han. Pretending nothing has ever happened. Nej, I'm lying on it. Jeg blev for skrækket af en sindssygt skade. Det kan være, nej, jeg sidder fast inde i ham. Jeg sidder fast i en Indian Monster. Jeg kan bare løbe med dig. Åh mand, jeg var stuck ind i ham. Shit. Er det kaninen? Vi ser det på hans øre. Bjørn har ikke sådan lange øre. Jeg kalder det til Louis. Nej, jeg kan overhovedet ikke bruge nogen af de der kameravinkler mere ombar. Prøv perspektiv. Hvorfor er den stok? Drenge. Jeg kan ikke bruge de der kameravinkler mere. Jeg ved ikke, hvordan man ser til Tinko egentlig. Det er rigtigt nok. Det er Tinko egentlig, der er den lille af. Fuck, jeg kan ikke lille af. Kan den tele? Ja, det gjorde jeg bare ikke, det der drenge, mens jeg var her. Jeg kan jo bare ikke bruge kameraerne lige nu. Og så længe det ikke bliver mørkere end det her, så er jeg godt tilfreds. Det gør det. Det bliver rigtig mørkt, og han der kommer efter dig igen. Jeg kan mig op til mig. Hvorfor kan jeg ikke skifte kameravinkel? Hvad siger du? Hvad er det der? Hvad siger du, mor?
godnat, mor. Nå. Ja, så jeg kan godt skifte. Jamen, så gør jeg det, og så tjek lige rundt. Det er fordi, man skal trykke på de forskellige områder. Nå, jamen, det ved jeg godt, men det virker bare ikke før, jeg står og trykker på to områder. Det er bare ikke godt, det der. Prøv at se. Sådan, vi skal også ham der. Oh shit. Og alle er væk fra scenen. Jeg tager lige min skammel her. Remover. Hej. Der er to oven hinanden, what the fuck? Fuck, skummer mig lige ud i den der. Er vi ikke enige om, det er to oven i en? Okay. Åh nej. Nu sker der en anden. Undskyld. Jeg bliver nok nødt til at runde den video af. Jeg skal den for langt. Nå, okay. Ja. Nå, men tak fordi I så med, folkens. Håber I fulgte med hele vejen igennem, hvis I turde. Så I sagde, skal vi se, reglerne for sikkerhed. Tak. Tak fordi I så med. Hej. Eller, skal vi sige, godnat.